Nå. Det kan da være, at man skulle optage sådan en fin lille video. Det kunne da godt være. Hvad så alle sammen? Hjertelig velkommen til endnu en ny video på kanalen. Velkommen tilbage. I dag skal vi simpelthen lave, hvad vil du helst, eller hvad vil futte helst, eller would you wasser? Jeg glæder mig virkelig meget til at komme i gang, og I er selvfølgelig, I er fandme dejligt derude. I har selvfølgelig lavet en masse, hvad vil du helst, spørgsmål til mig, så der er masser at tage fat på, så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Så åbner vi lige telefonen op her. Ja, ja. What's up, boys and girls? Velkommen til endnu en ny video her på kanalen. Hold kæft, vi har glædet os til det her, hva'? Og skal vi starte med den første? Vi har en fra Niklas her. Hvad vil du helst, leve et liv, som varer 1000 år, eller 10 liv, som varer 100 år? Den er fandme, den er sgu lidt tricky alligevel, og man skal lige tænke over den. Hvis nu man for eksempel, altså jeg kunne godt sige mig sådan, hvis man havde sådan 10 gange 100 år, ikke? Så hvis nu man døde eller sådan noget, man ligesom levede livet og prøvede nogle forskellige ting, og lige lavede nogle fejl og sådan noget med stofferne og sådan noget, og så man døde og sådan noget, så kunne det da meget godt, hvis man lige, så havde man sgu lige 10 igen, eller det der. Så jeg tror, jeg tager 10 liv, som bare 100 år. Det tror jeg kunne være meget nice. Hvad vil du helst, have energi for alt, eller blive elgammel som tip-oldefar? Det giver sgu ikke rigtig nogen mening, fordi så vil jeg jo bare blive elgammel. Altså, for at man bliver elgammel, så har jeg da stadig et okay liv, altså. Den er sådan lidt mærkelig, Claus Lauritsen. Den må du lige have tænkt lidt over, før du skrev den. Hvad vil du helst, aldrig se din familie eller stoppe din YouTube-kanal? Det er væk med familien, du. Ja, det her, det er livet. Rolig. Så bliver jeg nødt til at stoppe YouTube-kanalen, fordi altså, det kan jeg ikke. Jeg kan ligesom ikke, hvad skal jeg så? Så har jeg ikke noget sted at bo eller noget som helst. Så jeg bliver nødt til at stoppe YouTube-kanalen, og så må jeg gå over til Facebook og blive Facebook-blogger eller alt andet. Den stil der. Skide godt. Vi har faktisk en rigtig god en her. Hvem vil du helst? Aldrig spise slik eller aldrig spise fastfood? Og den er ret easy faktisk. Jeg er faktisk ikke sådan en slikglad mand. Jeg kan godt lide chips og sådan noget, men sådan noget med vingummibamser og sådan noget med matador-mix og sådan noget, det er sgu ikke så meget mig faktisk. Når jeg tænker slik, så tænker jeg Giffles, og sådan nogle M&M's. De er så gode med de der peanuts der, det er fandme godt. Men jeg tror, jeg bliver nødt til at tage slikken, som jeg ikke skulle have, fordi jeg kan bedre lide fastfood. Og jeg vil hellere have fastfood som McDonald's og pizza og Dürum og det hele. Det bliver jeg 10 gange hellere have end slik. Hvad vil du helst spise, en dyrelort eller en menneskelort? Så må man håbe, det er et meget lille dyr, fordi altså sådan en som en kat eller sådan noget, den skider jo ikke nær så meget som en menneske, ikke? Og laver lige så store lorte og sådan noget. Så jeg tror, jeg bliver nødt til at tage et dyr, som jeg skal spise lort af, eller det der. Hvad vil du helst, leve som du gør, eller have så mange penge på din konto, at du bliver hacket én gang om ugen? Så det vil sige, at jeg kan bruge løs i måske 5 dage eller sådan noget af så mange penge, som jeg nu havde, altså rigtig, rigtig mange penge. Og så en dag så mistede jeg alt, og så vil... Og den er sgu da lidt svært. Den er lidt svært formuleret, faktisk. Så tror jeg bare, at jeg vil leve, som jeg gør nu. Altså, jeg har ikke nogen indtægter eller noget, så... Jeg tror bare, vi lever, som jeg gør lige nu. Hvad vil du helst have? Din tær er lavet af rejer, og du skulle gå med bare tær? Eller have fingre med rejer, og så må du selvfølgelig ikke have vanter på eller noget andet? Det er sådan lidt svært. Så kommer man rendere rundt med fingre, og jeg tror, man bruger mere fingrene, end man bruger sine fødder. Så jeg tænker bare, kørestol, bum, og så har jeg fingrene, så kan jeg stadig lave alt muligt forskelligt, fordi man bruger mere sine fingre end sine fødder, det er jeg ret sikker på, at man gør. Hvad vil du helst, dræbe en baby for 1 million kroner, eller brænde et hus ned, mens familien sover? Og jeg tror også, det er for 1 million kroner. Altså, jeg skal have 1 million kroner, så skal det være en af de to ting. Au, den er grim. Tager babyen, ikke, så er der kun en, der dør, ikke? Men hvis man tager en familie, det kan jo være 5-6 personer, ikke? Det er jo, så får man længere tid i fængsel, ikke? Så jeg tror, vi bliver nødt til at tage babyen. Den mærker du nok heller ikke, når den er så lille eller det der. Og så kommer legenden igen, Mads Kromand, Kromsismand. Hui. Hvad vil du helst, have samleje med en gris eller samleje med en ko? I fucking nasty, mand. I er seriøst sindssygt, ja. Man har sgu ikke sex med dyr, det har man bare ikke. Der er jo ikke noget godt ved begge to. Altså, det er jo fucked up lige meget hvad. Om det er en gris eller en ko, det er jo nærmest samme størrelse og sådan noget. Jeg tror nok bare, de har nok lidt forskellige lyde og sådan noget. Jeg siger bare en gris, altså. Hvad du helst, altid svede remoulade, eller altid have løbende næse? Altså min næse, den løber hele tiden, ikke? Så man bare sætter en klemme foran næsen, eller det der, og så snakker sådan her. I stedet for, altså hvis man sveder sådan noget ud af armene, så det er sådan lidt halvulækkert. Det tror jeg ikke lige, at man bliver så populær på, faktisk. Så jeg tror, vi må, at næsen hele tiden løber. Det må vi tage. Hvad vil du helst, spise 8 hestepiller? Nu ved jeg faktisk ikke, hvad hestepiller er. Eller kaste 10 gange op om dagen hver dag? Så må jeg jo tage de hestepiller, jeg ved ikke engang, hvad de gør, så det er sådan lidt svært. Hestepiller. Hvad vil du helst, spise en hund eller en kat? Jeg tror faktisk, det vil være bedst sådan at spise en hund, faktisk, fordi at
Jeg tror, det er mere normalt at spise en hund end en kat, fordi altså i Kina, de er fucked up derovre i Asien der. Det spiser jo hunde og alt muligt. Altså, jeg vil aldrig nogensinde kunne få mig til at spise en hund. Det kan jeg. Jeg er totalt dyre lover og dyre elsker og hunde elsker. Men dog skal det sige, at jeg kan bedre lide hunde end katte. Det har jeg altid kunnet. Jeg er desværre nødt til at tage en hund, fordi jeg tror, den er nemmere at spise og sådan noget med kød og sådan noget end en kat. Hvad vil du helst? Ikke må lave YouTube mere, eller du ikke må tale med alle dem, du kender i 5 år? 5 fucking years. Puh, det er fandme også lang tid, at ikke kunne snakke med nogen og bare sidde og blive fuldstændig fucked op i hovedet. Jeg tror, man bliver fucked op i hovedet efter et år, at jeg slet ikke har snakket med nogen overhovedet. Så jeg bliver nødt til at stoppe med YouTube. Og som igen, så må vi bare lave Facebook, altså. Facebook-blog, eller lave en eller blog, et eller andet. Vi må spørge Lukas Nielsen, om han må lave en til mig, ikke? Nu kommer desværre det sidste spørgsmål, den kommer her. Hvad vil du helst, at når du skulle skide, så skulle du spise din lort? Eller når du skulle spille computer, skulle du drikke pis? Au. Altså, nu gamer jeg rimelig meget, og jeg skider også sådan okay meget, så det er jo fucked up begge to. Men jeg tror, jeg bliver nødt til, jeg tror, man kan begynde at vende sig til at drikke tis i forhold til at spise en lort. Nu har jeg prøvet at drikke tis en gang. Jeg kunne ikke få det ned, men jeg tror, at det vil være nemmere end at spise en lort, fordi lort, det er kraftedme ulækkert. Altså, det er så voldsomt og så ulækkert, så jeg er til at brække sig over. Så jeg tror simpelthen, jeg bliver nødt til at drikke pis, som vi har prøvet før. I kan se det inde på min kanal, Udfordfutte. Gå ind og tjek det ud, hvis I ikke har set det. Det er fandme lækkert, og grænseoverskridende og fucked up og sindssygt oven i mit hoved. Men det var simpelthen alt for den her video. Jeg håber selvfølgelig, I har nydt den og alt det der lækre der. Selvfølgelig må I gerne like, I må selvfølgelig gerne subscribe, I må gerne skrive en kommentar. Selvfølgelig må I gerne skrive nogle nye, hvad du helst. Vi kan selvfølgelig godt bruge en masse. Jeg har faktisk også lidt ekstra, jeg kan tage fra den her, fordi der kommer faktisk ret mange. I hvert fald, tak fordi I så med. Vi ses i min næste video. Håber jeg har nydt den. Hej hej. Jeg skal stoppe med at hejle. Thanks.